Han havde ikke også en, han skulle stå på plads. Hvordan er det dig? Jo, det kan vi. Vi kan. Man, når de her lynlås er så store, det er for, at de skal samle sin ordentlig koge, eller? Det er ikke noget så meget. Tak for det. Men I havde da også lidt besværligheder på hul 8, han. Vi kommer ikke hjem i aften. Jeg synes, det er skal ned og hente i den par almindelige briller, i stedet for solbrillerne. Ja, der er ikke meget sol. Det er måske et meget godt tidspunkt nu at lukke. Begge to, så er det noget rigtig sjovt. Nu er jeg så til at give hak. Skal den have en her? Ja. Har du prøvet det? Nej, vi er jo bag to Thank you.
Tak for kampen. Det går faktisk ikke. Nej, altså det er utroligt nemt at lære, men det er lidt svært at køre på små veje og dejlige bakker og sådan noget. Ja. Og ikke køre ind i gamle damer. Jeg fik da skudt noget om året, så nå. Jeg kunne prøve det. Nej, faktisk ikke rigtig prøve det. Altså? Vi lige lå lidt og tænkte, det giver bare totalt selvtillid. Ja, ja, det var fedt. Jeg har trillet med bakken. Ja, fedt. Jeg har kun prøvet det én gang. Det ligger ligesom udbygge motorvej. Ja, så flytter man det et eller andet, ja, andet sted hen. Hvor mange skal de være? Der kan jeg jo spille på halv green. Ja. Har du styr på kødet? Nu er det ikke sådan, det bliver branket, vel? Nej, det er det ikke. Så vi tænker meget over, når vi er i Aalborg, og vi er i Aalborg. Den allersidste fem minutter. Så er det. Vi hæber på. Nej, vi griner ikke. Der er fuldstændig disciplin. Tror du ikke, du skulle have fået den banen derude en time før? Og der vil jeg godt sige, at det er sgu okay at blive filmet og provokeret på den måde af paparazzi og dit med datter. Det handler om at vinde anden omgang. Paparazzi? Ja, der har du Thomas og Anders de, fra Carbank. De to vinderhold. Thomas og Anders fra Carbank-klubben. Og det er du rigtig bedre over. Ja, men mine ruller bedre. Ja, knap så skæve hjul. Det var der. Ja, for jeg sidder der. Bip, bap, balloon, cheese. Racing til kartofler i ordentlig størrelse til det der. Nej. Altså bagkartofler i Netto, det er jo sådan små nogle. Det er dem her. De er rent faktisk fra Netto. Er det rigtigt? Ja. Ja. Men så drister de sig til at sælge nogle mindre. Nå, det kan godt være, der er bagkartofler. Vi har langsomtbrød, vi har hurtigbrød, vi har. Ja, der er flygtningebrød og nybyggerbrød og flygtningebrød og fuldkornsirabata. Jeg er ikke sikker på, at brød er så vigtigt. Det er ikke lige en alder at gøre. Den er god, at jeg selvfølgelig skal.